Søndag den 26. april tog vi imod 150 inviterede gæster i vort store telt på Jyllandsringen. Og vi bakkede naturligvis op om vores racerkører Jan Magnussen. Godmorgen og velkommen til, ja, vi kan godt nå at sige godmorgen endnu, selvom den er lidt over 9, men velkommen til Teknikar fra Jyllandsringen. Og der er lige lidt praktisk, men Jan han er her også, jeg vil sige godmorgen til jer, så... Ja, godmorgen og velkommen til Teknikar Racing. Glæder os rigtig meget til, at vi forhåbentlig giver en god oplevelse i dag. Vi har øvet os lidt, og vi har været at teste tidligere på ugen med bilen. Vi kørte et par træninger i går, og tidstagningen også. Tidstagningen var desværre på semivåret bane, så det var lidt svært at få det absolut bedste ud af det. Det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Vi var hurtigst ind til allersidste omgang, så blev vi lige slået af en af de andre. Så vi starter to år til første heat. Men jeg tror, vi har en rigtig, rigtig hurtig bil. Så jeg er ikke så nervøs, så det ser ud til, at det skulle holde tørt i dag. Så jeg er ret sikker på, at vi kan give noget godt race. Der er mange ombud. Foran Dennis Lind starter forrest. Han er min nevø, og vi er på julegave, så jeg regner med, at han baner mig ordentligt. Så er det mig på anden pladsen. Michel Nyka er på tredje pladsen, og Ronny Bremer på starter 4. Jeg tror, at Kasper Elgaard starter 5 eller 6. Så det er hele, det er alle de hårde deroppe foran, så forhåbentlig, hvis vi kan holde hovedet koldt, og alle husker på, at det kun er første løb af en lang serie, der skal køres igennem, så vi kan holde skærme og vinger på bilerne. Så kan vi få noget rigtig fedt race. Den måde, vi kører på, det er, at nu har vi kørt tidstagning, så starter vi første løb, selvfølgelig efter den rækkefølge. Andet løb, det er... når vi har kørt første løb, så får vi selvfølgelig et resultat derfra. Andet løb, der vender man top 8. Så hvis du vinder første løb, starter du 8'er i andet løb. Og så tredje løb, der lægger man de to lige sammen, og så starter man derfra. Sidste år, der havde vi rullestarter i to heat og en stående start. Men vi havde simpelthen så mange guler i første sving med de her rullestarter, så vi valgte at sige for showets skyld og for pengepungens skyld, at vi laver stående starter. Så er der trods alt lidt mindre fart på, når vi kører ind i hinanden. Vi har fået nogle opgraderinger til bilerne. Alle biler har fået det samme. Alle biler er jo i bund og grund fuldstændig ens. Men vi har lavet nogle store opgraderinger på bremser blandt andet. Og meget store bremser på, så vi kan holde bremserne helt lige. Det kunne vi ikke med de små, vi kørte med sidste år. Jeg havde faktisk mange episoder, hvor der gik helt i lort, og så holdt den altså op med at stoppe. Men det, der kom styr på, vi har fået en anden kobling. Meget, meget, meget lettere kobling. Meget let svinghjul og meget, meget lille racing kobling. Og her klokken 1, der er det første gang, vi alle sammen kan starte med den. Og den er lidt tricky, så man kan godt regne med, at nogen går i stå, og nogen laver mega julespænd, og der bliver noget at glo på. I kommer til at sidde heroppe på tribunen lige bagved og kigge lige ned på starten. Fantastisk sted at se race fra. Og skulle det, hvilket jeg ikke tror bliver, det bliver sådan i dag, så er der live feed ned i teltet. I kan være hernede og se et løbet, hvis det kunne være pisse noget. Men jeg glæder mig meget til at vise jer noget ordentligt race, så glæder jeg mig til at komme tilbage og forhåbentlig fortælle om noget succes her senere. Så tusind tak, og tak fordi I gider at bakke op om vores team og om serien. Det er en fantastisk historie. Tusind tak. Ja, vi vil også sige tak. Jeg har lige lidt praktisk informationer, men du kan være sikker på, at det går godt i dag med alle de mekanikere, du har bagved dig herinde. Så, ja. Pøj, pøj. Ja. Jeg vil også sige, at nogle gange starter vi bilerne op, og vi prøver at gøre det så grønt som muligt. Man kan godt lige lukke lidt, når vi tænder dem. Må jeg gå ud og trække noget frisk luft. Men ellers så se, hvad gutterne laver. De arbejder lige foran jer, og går hen og spørger, og undgår at stå i vejen. Nogle gange så går det altså lidt hurtigt. Men ja, gå ind og se, hvad de laver, og hvordan de arbejder. Det er nogle fantastisk dygtige folk, der for det meste ved 100% hvad de laver. Ja, det er fint. Jamen, han skal vist hen og gøre et eller andet nu, fordi det første, vi skal se til, det er jo kl. 11.05, der er der warm-up. Og derefter, så vil der være et lille interview, altså 11.30. Og i løbet af dagen, hvis I har nogle spørgsmål, som I ikke får svar på hen ved teamet, der står, når I står bagved den røde streg, eller hen her, der sagt, de røde ræb,
Så kan I komme til mig eller til Morten og stille spørgsmål, så skal vi nok give dem videre til Jan her til hans interview 11.30. Men vær hernede i teltet 11.30, og lige umiddelbart efter, der er der frokost. Så er der det første løb, det er 13.05. Det er klart, der skal vi jo se det ude på tribunen. Efter en snak med Jan og morgenmad, tog vi plads på tribunerne til opvarmningen i DTC. Inden frokosten havde de indbudte gæster spørgsmål til Jan Magnussen. Du er vant til at køre på de store amerikanske racerbaner og til mange. Hvorfor er det så lige, at du bruger alle dine frivilligheder for at køre her i Danmark? Jamen, vigtigst af alt det er, jeg elsker at køre race. Jeg elsker omgivelserne, jeg elsker at arbejde med gutterne, jeg elsker at være en del af et team, af en mission eller et overordnet mål. Jeg synes, det er spændende at være en del af mit eget team. Det er relativt nyt for mig at skulle være med til at tage beslutninger hele vejen rundt. Også ting, som jeg før i tiden, hvor jeg bare kom i et team og fik en check for at køre og kørte, der satte jeg spørgsmålstegn med en hel masse ting, hvorfor det ikke var nyt, og hvor fanden får vi ikke bare noget mere af det. Men det ved jeg nu, hvorfor man ikke gør det. Men det er skægt spændende for mig at køre herhjemme. Det giver mig en fantastisk mulighed for at give noget tilbage til alle de fans og den støtte, som jeg nyder, når jeg kører på Le Mans. En fantastisk oplevelse som dansker at være på Le Mans, som dansk kører på Le Mans, fordi der er så meget opbakning, og du ser danske flag alle steder, og til paraden nede om fredagen nede i Le Mans by. Der er nok nogle 100.000 mennesker, der står og klapper langs ruten der, men det eneste, man kan høre, det er sgu danskere. Og det er virkelig nok, fordi de er fulde. Men man kan høre dem, og det giver en fantastisk stemning. Og det betyder meget for mig, og det vil jeg gerne dyrke og gøre noget mere, lave noget mere opmærksomhed for motorsporten i Danmark. Og så får jeg lov til at køre race, får lov til at more mig, får lov til at blive udfordret, og det gør jeg bestemt. Det er ikke nemt. Altså, de kører jeg op imod, de teams vi er op imod, de er altså ligeværdige teams og ligeværdige kører. Så man skal gøre sit absolut bedste. Så det er ikke sådan en, jeg tager det ikke som sådan en slap af weekend, altså, bare fordi det er en fri weekend. Jeg elsker at køre race, og jeg gør også meget ud af det. Og jeg elsker at være racerkører. Det her. Indtil nu jeg er 41 år gammel, ikke? Og jeg har stadig sluppet for at have et rigtigt arbejde. Så det er fantastisk. Det betyder meget. Og så var det tid til den lækre frokost. Så går starten til dagens første løb, men allerede i det første sving går det galt for Magnussen. Han sidder efterfølgende fast i sandet, og bilen skal løftes væk. Heldigvis var der ikke sket noget med bilen, men naturligvis skal den tjekkes grundigt og tømmes for sand og skidt. Uheldet betød, at Jan skulle starte bagerst i andet løb. Men de, der kender Jan Magnussen, ved, at det kun ansporer ham endnu mere. Og allerede på første omgang får han overhalet flere konkurrenter, og sådan fortsætter det løbet ud, indtil han slutter på femtepladsen.
Dette resultat betyder, at han skal starte fra 14. position i dagens finale. Og her gentager historien sig. En efter en bliver konkurrenterne sendt om bag ved Jan, og han når denne gang op på en fjerdeplads. Imponerende kørsel. Efterfølgende måtte Jan Magnussen stille op til flere interviews, som her til TV2, og også til MotorTV. Det er der noget af et arrangement, I har fået stablet på benene her i dag. Det er det bestemt, og vi er også rigtig glade ved fremmødet, og ja, det var jo godt race hele vejen igennem. Måske ikke lige det allerførste, men ellers så var det godt resten af dagen. Arrangementet har virkelig været godt, og vores gæster har været rigtig meget tilfredse med det. Og Janne, hvordan har det været så at have 150 ekstra teknikere og mekanikere i ryggen? Jamen, jeg synes, det har forløbet rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at jeg har kunne mærke, at der har været interesse for det, vi laver. Jeg tror også, man rammer en rigtig god målgruppe lige her. Men de har fået nogle gode oplevelser, både lidt dårlige og lidt action og noget spænding. Jeg er meget glad for det, og jeg håber, at de har nyt det lige så meget som mig. Så det har været skægt at være en del af. Hvad skete der der i første løb? Jeg bliver ramt på vej ind i første sving. Jeg ellers kom meget godt fra start. Jeg bliver desværre ramt på forhjulet af Michelle Nykær, som er på indersiden. Det er det, der sker. Der er sket ingen skade på bilen, men jeg sad fast i sandgraven. Så reglerne desværre sådan, at når du bliver løftet ud af den, så er det overstået. Så bliver du bare parkeret på indersiden, og så må du vente. Desværre, hvis bare kunne få den i gang igen, så kunne man måske have kørt sig lidt op, ikke? Og så videre måske have haft en større chance her til finalen. Jeg er meget tilfreds med en 5. plads og en 4. plads. Det kan være, at man, når året skal regnes ud, at de to ikke er nogle af dem, man skal strege. Så det, når det ikke kan være bedre, så er det sgu finere. Så til andet løb, der skulle du starte som nummer 23, og der fejlede din humor jo som sædvanligt ikke noget. Der kunne du jo fortælle, at det var dit yndlingsnummer. Ja. Nej, det er et dejligt tal. Jeg vil også sige, at jeg kunne ikke høre det, men jeg følte et eller andet sted, jeg godt kunne høre dig alligevel, at du sad derinde. Yes! Yes! Hvorfor gang du lige snuppede en? Altså, jeg synes, det var et fedt, fedt race. Resultatet lagt til side, var det et fantastisk race. Kom op igennem feltet på den måde, tage 18 pladser og kæmpe med Dennis der. Helt den sidste omgang kørte vi jo faktisk side om side. Og knuppede og skubbede og gjorde ved med masser af respekt, for det var bare så fedt. Altså, Dennis synes også, det var fantastisk, så det der, det glæder jeg mig til at gøre meget mere hele året. Jamen, tak skal du have, René. Det var fedt. Ja, det var rigtig, rigtig godt, og der var også god stemning op på banjorerne, eller hvad vi skal kalde dem deroppe. Virkelig god stemning, så det er vi glade ved. Det er en god dag. Helt bestemt. Jamen, I skal have tak for en god oplevelse. Tusind tak. Tak. Tak for jeres opmærksomhed.